Du findes mere på Ondskabsaktieselskab. Ah, rolig, rolig! Du ødelægger det, ja. Jeg kan huske, hvornår det her billede blev taget. Det var den lykkeligste dag i mit liv. Det var den dag, jeg besluttede at få taget et portrætbillede. Men det var først, da jeg kom ud af fotobutikken, at mit liv forandrede sig for altid. Jeg havde på fornemmelsen, at nogen stod og gemte sig bag postkassen. Jeg havde et Nemesis. Mit Neme, Neme. En gang, der sad jeg bare og var ond hele dagen. Men pludselig kom der en og lagde op på min plan. Ja, yeah, du kiggede forbi og ændrede livets præmis. Og det er okay, for jeg har et Nemesis. Ham, han afskyr mig. Vores fjendskab er verdens bedste leg. Han har en plan, han kan sit kram. Hvor er det godt, jeg mødte ham. Ja, jeg har et Nemesis. Mit Nemesis. Vent, jeg kan ikke huske, hvad der kommer efter broen. Halvdan, Peter, hvad er det, du laver? Du sidder og skiller min frysenatorstråle ad, mens jeg synger om mine følelser. Du er død for mig. Du er død for mig.